Signe er biologilærer på Ørestad Gymnasium. I dag tager hun sine elever med ud i naturen, hvor de skal komme tæt på dyr og planter. Noget, de ikke er vant til. Jeg håber, at de får noget rigtig sjovt ud af dagen og en naturoplevelse, som de aldrig vil glemme. Jeg tror, jeg har fundet en af dem, der rejser der. Vi skal ud og lege i en sø på Amager Fælled, hvor vi skal undersøge, om søen er forurenet, eller om den ikke er forurenet. Skiver, bøger, øvelsesvejledning, net og noget at tage de små dyr op med. Det skal vi også lige have fundet. Så bliver det jo spændende, om det er sådan en flok hysteriske elever, man skal have med, som ikke vil have fingrene ned i dyrene, eller om de godt lige kan klare at bruge lidt fingre. Er vi ved at være klar? Ja, så kører vi ned til den røde port. Jeg hedder Signe, og jeg er 28 år, og jeg har en uddannelse fra Københavns Universitet i biologi, kandidat, og så har jeg sidefag i religion. Jeg vidste ret tidligt, at jeg gerne vil være gymnasielærer. Jeg har undervist alt fra børnehaveklasser til gymnasieklasser, og jeg har altid synes, det har været en fest at undervise. Vi skal jo lege rigtig, rigtig biologer i dag, ikke? Så det handler om, at vi alle sammen får prøvet at komme ud i vandkanten og få nogle vaders på, og så se, hvad der er af dyreliv nede i søen. Jeg garanterer ikke, at der ikke er hul i nogen af de her vaders. Hvordan gør man? Jeg skal lige have et billede af dig. Så tager noget vand. Er det ikke en tangloppe? Umiddelbart så ser det ud som om, at der bliver fundet mange spændende dyr, og de er ikke bange for at tage fat, som jeg havde frygtet en lille smule. Det er det farligste rovdyr, vi overhovedet har. Den ligner sådan en der. Den har også de der klør der foran. Ja. Toppet lappedykker. Hvad har I mere set af fuglearter herude? Svane. Det er virkelig, virkelig tilfredsstillende, at de får opdaget, at man kan sætte det i en større sammenhæng. Og de kan finde ud af, hvordan de store samspil i naturen er. Jeg nyder, at jeg hver dag kommer ud til en dag, som jeg ved er forskellig fra den, der var i går. Det har bare været en super dejlig dag, hvor at mine elever er glade, og så er jeg også rigtig, rigtig glad.